Og her er den palme, som man bruger bladene til at lave tage af. Og her er kræfterne fra palmen. And the all the birds and monkeys and mammals eat them. Og fuglene og æberne og pattedyrene spiser frøene. Eller frugterne. De er væk. Sometimes there is one by itself and it looks like a snake on the ground. Make you jump. Og det falder på jorden, så ligner det en slange. Så går ind til at pakke væk. Her er den unge plante af tagtækkerpalmen. De unge blade er helt røde.